det man jo for, så kunne forestille sig, det var, at man kunne lave et helt genom, altså et DNA-sekvens, hvor, hvor alle baseenhederne i DNA'et fra morfuglene bare ligger i rigtig rækkefølge. Er det noget, man har gjort? Nej, det er det ikke, og det er der en ganske simpel forklaring på, og det vi har prøvet at faktisk at kigge på, om det kunne lade sig gøre at kortlægge hele morgenomet. Man har for eksempel gjort det på mammut, og man har gjort det på nogle af de tidlige mennesker, kunne ind og kortlægge hele genomet. Det er ikke fordi vi ikke har DNA-bevaringen, tror jeg, for den er ret god i mange af de her morgenomer. De er som sagt ikke så gamle. De er kun 600 år, de yngste af dem. Men der er et helt andet problem, rent bioinformatisk problem, og det er, at vi har ikke noget at sammenligne moraen med. Med elefant-DNA, eller med mammut-DNA, der kan du sammenligne med elefanten. De moderne elefant, som vi har hele genomet fra, de er ikke splittet fra hinanden så tidligt i ren evolutionær tid. Moraen, der er moraens nærmeste stamform, det er noget, der ligner enten tinamuren eller strussen eller det her. Der er vi altså tilbage til noget, der ligner 60-70 millioner år. Og det vil sige, at DNA-sekvenserne ligner ikke hinanden særlig meget. Det vil sige, når vi har været inde og sekventere mora-DNA og har en pokkersmasse af mora-DNA, som vi gerne vil prøve at aligne, eller vi skal bruge det, vi skal gøre, når vi sammensætter hele genomet igen. Det vil sige, at vi skal have noget at sammenligne puslespillet med. Jeg har mit referencegenom, og så har jeg min mora-DNA-sekvenser her, og det er jeg nødt til at kunne sætte sammen op af et eller andet referencegenom, så jeg kan finde ud af sekvensen, og så på den måde samle puslespillet. Problemet er, når du lige pludselig har 80 millioner år mellem de der referencegenom og det genom, morgenomet, så passer puslespillet ikke. Så kan du ikke gå ind og matche det, eller du gør det i hvert fald med meget dårlig effektivitet. Og det vil sige, at i de bioinformatiske analyser kan vi ikke genkende, hvad det er for nogle DNA-sekvenser, vi har. Og det er problemet med at kortlægge hele morgenom. Det kan vi ikke. Det man kan gøre i stedet for, som vi overvejer i øjeblikket, det er specifikt gå ind og kigge på det, som hedder exomet. Og exomet er den del af genomet, som bliver udtrykt. Det vil sige, den del af genomet, som bliver udtrykt til proteiner og den slags ting. Og den del af genomet er der ofte selektion på. Det vil sige, at det er meget konservativt. Det udvikler sig ikke så hurtigt, fordi der er nogle meget specifikke restriktioner på, hvordan man må se ud, hvis man skal lave proteiner, der ser ud på en bestemt måde. Og derfor vil de regioner ligne hinanden meget mere, i forhold til, hvis du sammenligner strus og mora og den slags. Så til de specifikke regioner kan du gå ind og lave den sammensat puslespillet på. Og det overvejer vi faktisk i øjeblikket, at gøre det på den måde i stedet for. Og så sige, at vi kigger specifikt på exomregioner, i stedet for hele genomer, som vil være super spændende, men man nok lidt for ambitiøst og gøre os, vi vil gå bankerot, inden vi nåede at gøre det.